Mit navn det er Martin. Jeg er 28 år gammel, og jeg er ansat i Falck som PTR-redder. Det mit job helt og enkelt går ud på, det er simpelthen at bringe mennesker fra A til B. Nogle er afhængige af en rollator, andre er afhængige af en kørestol. Det der med ligesom at være den tryghedsgivende person under en sygetransport er jo super vigtigt for den pågældende redder, fordi det giver en så god oplevelse for den enkelte patient, som gør, at de måske kommer ind til deres afdeling med en lidt mere opløftet pande. Jeg føler mig rigtig godt rustet til, når jeg kommer ud fra nogle meget ubehagelige situationer, at jeg har nogen at vente med. Jeg har selv været ude for et hjertestop under arbejdstiden, hvor at fra da jeg var afsluttet sagen, og herren var kørt afsted i ambulance, gik der ikke mere end en time, så stod min nærmeste leder, og vi sad og fik en god snak om, hvad der var sket. Når jeg tager tingene med hjem, så gør jeg det i en positiv vinkel. Måden, at mit privatliv, som at jeg er nyudklækket far, har påvirket mit arbejde, det er jo, at man ser tingene fra en helt ny vinkel. Det der med bare at tage sit lille barn op og tage det til sig og mærke noget hud-mod-hud-kontakt. Det er jo lige så stort, som hvis man bare lige lægger en hånd på skulderen af en patient og siger, hey, det skal nok gå alt sammen. Den allerbedste dag for mig, det er, når jeg kommer tilbage ude for at være ude og køre en hel dag, og man bare ved, at de mennesker, man har haft under sine vinger, hvis man kan kalde det det, de har bare haft en så rar oplevelse, i hvert fald i mit nærvær. Og det der med, at lige så snart man tager afsked, så siger, at det her det har været en rigtig behagelig tur. Det kan man leve højt på i flere timer efterfølgende.